Velkommen til TVM Lolland Falster. Vi er nu klar med de lokale nyheder. Og først skal det dreje sig om Store Bededag, som nu står til at skal afskaffes. Det er regeringen, der er kommet med et forslag, men det vil få store konsekvenser for Døllefjeldet Musemarked. Vi taler med formanden. I næste uge er der premiere på Nykøbing Falster Vinterrevy, så i øjeblikket bliver der øvet på livet løs. I lørdags kunne den lokale bryder Turpal Bisol Tanov skrive olympisk håb på sit CV. Han modtog nemlig den fornemme pris ved DR's store awardshow. Og så var de lokale spejdere med i optog sammen med Nykøbing Garden gennem byen, for derefter at deltage i gudstjeneste i Klosterkirken i Nykøbing. Der er jo kommet et forslag i den nye regering om at nedlægge en stor bededag. Det er gudskelov ikke sendt til afstemning endnu, så vi kan da håbe, at der sker ændringer endnu. Derefter vender vi tilbage til interviewet med Per Hansen fra Døllefjeldet Musemarked. Vi taler om de mange nye tiltag ved det kommende marked. Og vi kommer selvfølgelig også ind på regeringens forslag om at nedlægge Store Bededag, som altså vil stjæle en af dagene fra Døllefjeldet Musemarked. Derefter er det tid til anden del af året, der gik 2022. Vi er nu nået frem til foråret. Rigtig god fornøjelse. Det her er de lokale nyheder fra Lolland og Falster. Og vi starter op med Døllefjeldet Musemarked. For i fredags blev billetterne til damefrokosten 2023 sat til salg. Og inden for få timer var der næsten totalt udsolgt, og i løbet af weekenden blev de sidste enkelte pladser rundt omkring ved bordene også solgt. Så dem, der ikke har sikret sig billet, får altså ikke plads til damefrokosten, hvor mere end 1600 damer har købt billet. Lige så travlt var der ikke ved salget af herrefrokostbilletter. De er stadigvæk til salg i det lidt mindre telt. Der har for øvrigt været stor opmærksomhed omkring Døllefjeldet Musemarked de senere uger, efter at regeringen har meldt ud, at Store Bededag skal afskaffes. Helligdagen skal afskaffes fra 2024 og får altså ikke indflydelse i år 2023. Vi inviterede formand for Døllefjeldet Musemarked i studiet for at høre, hvad de gør for at se, om de kan få regeringen til at ændre mening. Man kan sige, at vi har i hvert fald mulighed for at påvirke fra flere forskellige sider. Og det er jo via vores forskellige interesseorganisationer, vi er medlemmer af, og der repræsenterer markedet. Og også vores leverandører og samarbejdspartnere, altså vores Tivoli og også dem, der udlejer telte. De har jo alle sammen deres interesseorganisationer, der jo også er med inde i det spil her. For ja. Det er jo mange, der bliver påvirket. Har I fået nogle tilbagemeldinger fra politikere om, at de er lydhører, eller de er ops på det? Altså, der er masser, der siger, at de lytter, og de godt kan følge det, men der kommer jo lige så mange meldinger tilbage om, at jamen, vi skal jo springe nogle offer. Mm. Efterhånden er der ved at rejse sig en folkestemning mod, at helligdagen skal afskaffes. Både arbejdstager, fagforeninger, økonomiske vismænd, foreninger og det politiske bagland mener alle, at Store Bededag bør bevares. Senere her i udsendelsen kan du høre et længere interview med formand Per Hansen fra Døllefjeldet Musemarked. Snart er der premiere på Nykøbing Falster Vinterrevy. Det er med disse skuespillere Jan Skov, Leif Meibum, Rikke Buch Bensen og som instruktør Jan Hertz. Det er Mikke Plæs, som er kapelmester. I øjeblikket øver de i København, og snart rykker de til Nykøbing Teater, hvor der er premiere den 19. januar. Vinterrevyen skulle allerede have spillet sidste vinter, men der blev den aflyst på grund af coronasituationen. Guldborgsund Kommune støtter revyen med 100.000 kroner, og de fleste af billetterne til vinterrevyen er allerede solgt. Når revyen er færdig med at spille i Nykøbing den 29. januar, rykker den videre til Kolding, hvor den skal spille fra den 2. februar på Egnsteatret. For øvrigt er det netop kommet frem, at Mikke Plæs er blevet nomineret til årets kulturpris i Guldborgsund Kommune. Prisfesten holdes på Nykøbing Teater den 3. februar.
Det var en noget stolt bryder fra brydeklubben Thor i Nykøbing, der i lørdags kunne modtage en fornem pris ved DR's store sports awards show. Det er den 21-årige Turpal Bisultanov, som nu kan kalde sig for olympisk håb ved Danmarks Radios store prisoverrækkelsesceremoni. Samtidig har Turpal bestået dansk indfødsretsprøve, og han kan nu repræsentere Danmark ved OL. Han mangler dog stadig at kvalificere sig til OL. Til gengæld så har han både vundet EM og VM guldmedaljer. Og så kan vi for øvrigt også nævne, at Turpal Bisultanov er blevet nomineret til årets idrætspræstation i Guldborgsund Kommune ved den store prisfest i februar på Nykøbing Teater. I lørdags den 7. januar holdt spejderne i Nykøbing og omegn nytårsparade. Det var FDF, KFUM og KFUK-spejderne, som gik fra cementen gennem Nykøbings gader. Forrest i optoget var Nykøbing Falstergarden, og det sluttede ved Klosterkirken, hvor der blev budt indenfor til en speciel børnegudstjeneste i et kortere format. Det var sognepræst Janni Edelberg Nielsen, som stod for gudstjenesten. Og så er der alt den der lyser op på den mørke decemberhimmel. På onsdag i vores næste udsendelse kan du se et længere uddrag fra nytårsparaden. Nu fortsætter vi med interviewet med formand for Døllefjelde Mussemarked, Per Hansen. Vi har fået en gæst herinde i studiet. Det er Per Hansen, som er formand for Døllefjelde Mussemarked. Og der er nok nogen, der tænker, jamen Døllefjelde Mussemarked, der er jo længe til. Det er jo først til foråret. Men Per Hansen og bestyrelsen og medhjælper, de har været i gang lang tid. Og her i januar, der er jo så også sket det, at man har åbnet op for salget af både herrefrokostbilletter, faktisk her tidligere. Og her fredag blev der så åbnet for damefrokostbilletterne. Og samtidig også for campingområdet. Så der sker en hel masse. Hvor længe har du været i gang med at forberede det her års marked? Jamen i bestyrelsen har vi været i gang siden august måned. Ja. Slag i slag med planlægning og forberedelse. Og er det så noget med tilladelse, der tager lang tid at hente hjemme? Eller? Nej, det er mere praktik. Det er markedspladsens indretning. Det er evaluering af sidste års marked. Og få aftaler i hus med de frivillige. Og jeg ved, Nello, at du siger her med hvordan markedet skal planlægges, at der bliver lavet en masse ændringer, som vi kommer ind på her lidt senere. Men evaluere på markedet fra sidste år. Lad os lige høre en gang. Hvordan gik markedet sidste år? Det var jo første gang, det vendte tilbage og blev afviklet om foråret efter den her coronapandemi, hvor det jo forrige år blev afviklet i september. Det var jo sådan lidt specielt. Og så sidste år, der var det så tilbage i foråret. Hvordan kørte det der? Jamen, det var jo et rigtig godt marked. Vi havde jo en enorm omsætning. Rigtig mange gæster alle dage. Og også meget købeløsende gæster. Mm. Fyldte teltet til aftenunderholdning, og parkeringspladsen var stopfuld fra torsdag aften til søndag til lukketid. Var der noget med, I nærmest slog rekord på besøgende? Vi var i hvert fald oppe og tangere rekorden. Vi havde alle gader og alle parkeringsarealer og alle busser fyldte, så vi kan komme mere tilfredse. Ja. Hvordan kan I overhovedet tælle altså antal besøgende? For I har jo ikke så langt entrébilletter eller noget. Nej, altså det er nogle estimater ud fra, hvor mange biler og hvor mange busser, der kører til Døllefjelde. Der kommer ikke så mange gående og på cykel med den placering, vi har. Så det er antal solgte p-billetter, kan man sige, og så et skøn på pladsen. Ja, ja, præcis. Og det er jo noget med, det var over 100.000, der var over de her 4 dage så. Ja. Og det regner I selvfølgelig også med i år. Det forventer vi kraftigt, at vi kan. Og det kan måske så blive sidste år, hvor I kan få så mange besøgende, og det kan køre over 4 dage, fordi nu har regeringen jo varslet, at store bededag skal afskaffes fra næste år 2024. Hvordan forholder I jer til det? Ja, det er rigtigt. Der er jo kommet et forslag i den nye regering om at nedlægge store bededag. Det er gudskelov ikke sendt til afstemning endnu, så vi kan da håbe, at der sker ændringer endnu. Men det vil give en meget stor ændring af afviklingen. Mm. Vi kan ikke bare flytte en weekend, fordi vi skal også sikre os af vores krammer og vores tivoli, og så vi kan fortælle det. Ja. Så vi ender måske ud i at skal holde et marked på en dag mindre, og med de indtægter, der så vil mangle.
Ja, for det er jo klart, at hvor fredagen nu har været helligdag, der I kunne have åbent hele dagen, så vil det så, hvis det bliver vedtaget, jo så betyde, at det vil være en hverdag, så der ikke vil komme så mange om dagen. Og det kan jo måske gøre, at I slet ikke åbner torsdag aften, men først fredag aften. Men du siger det med også med muligheden for at rykke det, ja, fordi man kan sige, at der er jo andre helligdage omkring med Kristi Himmelfartsdag, og der er omkring påsken og pinsen og sådan noget, ikke, hvor der er jo nogle helligdage. Og der ville det ikke være muligt at rykke det dertil. Det er ikke noget, man bare gør. Vi skal sikre os, at krammerne de ikke er på et andet krammermarked sted i Danmark. De rejser rundt. Mm. Det samme gør Tivoliland. De er også på turné rundt i hele Danmark. Så der er mange ting, der skal falde sammen for, at det kan lade sig gøre og afvikle markedet. Ja. Ja, der er jo stort set fra altså det tidlige forår til det sene efterår, der er jo markeder hver weekend rundt om i landet, store og mindre markeder, så netop som du siger, krammerne og Tivoli og sådan, de er jo tit booket ind flere år frem på de datoer. Ja. Så det må vi jo se, altså hvad der sker. Har I mulighed for at kan gøre jeres indflydelse gældende på nogen måde over for politikere? Man kan sige, vi har i hvert fald mulighed for at påvirke fra flere forskellige sider. Og det er jo via vores forskellige interesseorganisationer, vi er medlemmer af, og der repræsenterer markeder. Og også vores leverandører og samarbejdspartnere, altså vores Tivoli og også dem, der udlejer telte. De har jo alle sammen deres interesseorganisationer, der jo også er med inde i det spil her. Ja. Det er jo mange, der bliver påvirket. Har I fået nogle tilbagemeldinger fra politikere om, at de er lydhører, eller at de er ops på det? Der er masser, der siger, at de lytter, og de godt kan følge det, men der kommer jo lige så mange meldinger tilbage om, at jamen, vi skal også bringe nogle ofre. Mm. Ja. Ja, det er ikke til at vide, hvad det ender med, men nu kan man jo sige, at der er jo mange andre, både befolkningen generelt, der ikke er interesseret i at miste den her fridag, og inden for arbejdsmarkedsparterne, hvor der skal forhandles overenskomst nu, der er der jo også rigtig stor utilfredshed med, at man mister den her dag og måske ikke får kompensation for det, så der kan jo være en stor folkeopstand, som måske gør i sidste ende, at det ikke bliver effektueret, eller at det måske bliver en anden dag, de tager til. Man kan jo sige, for Døllefjeld Musemarked ville det ikke betyde noget, om det var anden påskedag, men så vil der sikkert være mange andre, der vil være sure over, at det bliver rykket. Ja, det er rigtigt. Uanset hvad, så er det kulturen og foreningslivet, det vil gå ud over ved at fjerne en hel dag. Og i praksis, så du nævnte også, inden vi gik i gang, at så vil mange af de frivillige, de vil ikke have mulighed for at kan deltage om fredagen, fordi de jo så har job og skole og sådan noget, der skal passe. Ja, det bliver også en udfordring, fordi hvis fredagen under markedet bliver en arbejdsdag, jamen så... Så skal vores frivillige også på arbejde eller tage en feriedag. Ja. Og så kan man sige, altså telte og alle de her faste ting, det er jo den samme udgift, om der er en eller en dag mere eller mindre. Så det vil måske være overskuddet, som så ryger ved det. Ja, præcis. Og netop overskuddet, det er jo det, der går til lokale foreninger, hvor de kan søge ind. Hvordan fungerer det i praksis? Jamen, hvert år efter markedet, så bliver overskuddet gjort op, og så åbner vi for ansøgninger. Til vores uddelingsudvalg, som er en gruppe personer fra lokalområdet i nogle forskellige positioner, som sidder med i det udvalg og uddelegerer det overskud, der nu er, ud fra de ansøgninger, der er kommet ind. Ja, og det er noget, det er om efteråret, det foregår som regel? Ja, hen over sommer og efteråret, ja. Og hvor stort var overskuddet sidste år? Jamen, vi har uddelt lige knap 1,1 million efter årets marked. Det er jo imponerende, kan man sige. Nu, i forvejen har jo en masse udgifter, tænker jeg, til telte og logistik og underholdning og ja, sikkert en masse andre ting, jeg slet ikke tænker over, at der også skal bruges penge på. Men lad os vende tilbage til det der års marked her. I har været i gang med planlægningen længe og er nu startet op med salg af billetter. Damefrokostbilletter blev altså sat til salg her fredag den 6. Hvordan er det gået? Nu er det jo fredag her, vi har optaget det her interview her, og det vil sige, at vi ved ikke endnu, om der endnu er flere billetter til salg, men sidst du vinder tjek, der var det næsten udsolgt. Ja, der er på nuværende tidspunkt et par enkelte solopladser tilbage ved nogle borger, og dem forventer jeg, at de forsvinder stille og roligt hen over de næste par timer. Ja. Det billetsystem, vi benytter, er det et udefrakommende, et af de tilgængelige, som der jo findes i forbindelse med koncerter og festivaler? Ja, det er et af de større anerkendte billetsystemer, som er gearet til at håndtere den mængde besøgende og billetkøbere. Okay.
Fordi når man kigger ind på Facebook under jeres side, så kan man se, der er flere damer, som der siger, nu har jeg stået i kø en time, og så blev jeg smidt af lige, da jeg skulle til at betale, og andre, som der bliver ved at vente osv. Men kan det lige så meget være deres egen internetforbindelse, som kan drille? Ja, det er lige så meget de forskellige billetkøbers computer og internetbrowser, som der kan være nogle udfordringer med, eller deres netforbindelse, som er ustabil. Ja. Man kan sige, vi har over 500 individuelle billetkøber i kø under billetsalget, og det er faktisk rigtig mange købere, eftersom det også er store portioner, der bliver solgt i. Ja. Så der er væsentligt flere købere, end der er billetter. Så der vil uanset hvad blive en større kamp om at få. Der må være nogen, der billetter. Går forgæves, desværre. Ja, ja. Er det 1600 billetter i alt, der bliver solgt? Ja, lige knap. Ja. Så man kan ikke rigtig sige noget til de damer, som enten er kommet for sent eller er blevet kastet af køen eller noget. Når først her er løbet af kørt, så er der ikke rigtig noget at gøre. Nej, når billetterne er solgt, og billetten er udstedt for en sags skyld også, jamen så... Ja. Så er det udsolgt. Kan der være nogen, som der ikke... Ja, nu skal de jo ikke afhentes, men altså nogen, der bliver annulleret, eller nogen, der vil prøve at sælge den tilbage, fordi de alligevel ikke kan komme og sådan noget. Altså, så I kommer til at stå med lidt ekstra billetter, man kan henvende sig omkring? Ja, der plejer altid at være nogen, som får købt nogle billetter, de ikke, enten ikke skal bruge, eller har fået købt dobbelt. Mm. En del af dem, der har med dobbeltkøb at gøre, jamen, de bliver annulleret her i løbet af dagen, og så ryger de ud til salg igen løbende. Ja. Og ellers så... så plejer der at være nogle grupper, der inviterer nogle ekstra gæster med, fordi de står med nogle overskudsbilletter. Mm. Så man kan være heldig at kunne blive inviteret med til dagen frokost alligevel. Ja. For år tilbage, der var det et andet billetsystem. Der var jo noget med, man hørte, der kunne blive udsolgt på 5-10 minutter eller noget. Nu er det blevet et eller andet system, at man kommer i kø, så det tager noget længere tid, end der bliver udsolgt, men det gør også, at der er mange flere, der kan være sikret. Er det korrekt? Ja, nu får man mulighed for at købe billetterne i den rækkefølge, man egentlig kommer til. Og det synes vi ellers er mest fair, i stedet for at det er tilfældigheder, der afgør, hvem der egentlig får lov at købe billetten. Ja. Herrefrokosten, det går lidt mere stille og roligt med salget der. Det har I jo allerede lukket op for et stykke tid siden. Ja. Hvornår var det? Vi har åbnet mellem jul og nytår, og der bliver stille og roligt solgt lidt billetter hver dag. Mm. Det er normalt så, når vi når frem til markedsdagen, jamen, så er de sidste billetter blevet solgt. Ja. Så herrerne er lidt mere besindige, eller hvad kan man sige årsagen til, at de ikke bliver revet væk der, eller det er ikke lige så populært som damefrokosten? Ja, damefrokostsalget er jo meget hypet, og så er der også bare en vis tradition i, at billetterne skal købes. Mm. Omvendt så kan vi også se, at der måske er 3-4.000 billetkøbere, men der er jo kun knap 1.600 billetter, så man skal selvfølgelig ud og have dem købt med det samme. Og der har jo fra tid til anden været snak om man ikke kunne lave to damefrokoster, enten både om fredagen og om lørdagen, eller to om lørdagen eller noget, men det er ikke noget, I har overvejet? Nej, for vi har også andre aktiviteter i vores telte, og ja. Man kan sige, at vi skulle gerne lave aktiviteter for det brede publikum, og også have adgang til teltene undervejs. Ja. Og nu siger du, at der skal være anden underholdning, og jeg tænker, at underholdningen ligger slet ikke fast endnu, så du kan vel ikke rigtig afsløre nogen navne eller nogen underskrevet kontrakter endnu? Nej, der ligger ikke sådan nogen større navne. Vi har selvfølgelig booket Candice søndag. Det er jo også tradition. Mm. Den er lukket og klar, kan man sige. Og ellers så resten af aftalerne, de kommer stille og roligt her i løbet af januar måned. Nå okay, så det er faktisk her inden for de kommende uger, at der måske kan komme nogle offentliggøres nogle navne? Ja, det forventer jeg, at der stille og roligt begynder at komme lidt drypvis. Og jeg ved jo, det er blevet lidt sværere at booke, og det er blevet noget dyrere her nu, at det er vendt tilbage til normale forhold efter coronaperioden, hvor mange kunstnere gerne vil ud og spille, og der kunne man måske også få dem til en mere fornuftig pris. Det er jo et kæmpe budget. Hvor stort budget har I overhovedet at lave musik og underholdning for? Jamen, vi laver underholdning for lidt over 1,4 millioner. Mm. Og rækker det? Det vil let kunne bruges det dobbelte uden problemer. Ja. Altså priserne til 22, jamen mange af de kunstnere, de er blevet så populære nu, så de koster måske det dobbelte i år. Ja. Og det er jo så også årsagen til, at man måske ikke kan få de allerstørste kunstnere fra den øverste hylde, hvem det så end måtte være, det er jo op til folk at vurdere, men det er jo simpelthen fordi, så kan man sige, at en kunstner koster måske 1 million at få, og så er der altså ikke meget tilbage til resten. Nej, de største danske kunstnere, de koster mere end vores musikbudget. Ja. Det er jo helt vildt, ja. Men sådan er det.
Godt. Men ellers så sker der jo altså en masse andet på markedet, og jeg går ud fra, at de fleste seere, de ved, hvad markedet går ud på, og ellers så viser vi også lidt billeder løbende fra både krammermarkedet og underholdning i teltene. Men netop teltene, udover at I nu har fået solgt til damefrokosten og herrefrokosten også kører, så får I jo nye telte i sådan lidt gammel stil. Altså for år tilbage, der havde I jo de der gamle mastetelte, sådan lidt cirkusteltagtige, der rundede og med en mast i midten, og de var meget hyggelige. Og dem kunne I så ikke lege mere, fordi udlejeren stoppede med at lege dem ud, så var det så mere sådan firkantede rammetelte, kaldte man det. Altså det vil sige, det var mere sådan en halvagtigt, der blev stablet op, men den var ikke lige så hyggelig i en time. Så hvad der sker nu? Jamen nu sker der det, at vi har fået en løsning på nogle mastetelte igen. Lidt større og højere telte end dem vi havde tidligere, men stadigvæk den lidt mere intime atmosfære. Ja. Okay, så det vender lidt tilbage, men altså nye telte og telte som kan rumme lige så mange gæster. Ja. Ja. De er sammen med areal, kan man sige, så der er ikke den store ændring i det. Nej. Men I vælger også at bytte rundt på de to største telte, altså markedsteltet og festteltet, det der før hed Western-teltet. De skal byttes rundt? Ja, de kommer til at bytte plads. Ja, hvorfor det? Det er hensyn til særlige markedsteltet, for simpelthen at få nogle flere indgangsmuligheder fra siderne og give et bedre udsyn, når vi har de større koncerter. Ja. For markedsteltet lå op af sådan en række træer, så det kun var fra den ene side, man kunne komme ind førhen. Og der kommer det ned og ligge lidt længere ned på pladsen, altså efter Tivoliet. Er det korrekt forstået? Ja, faktisk, ja. Eller ind imellem Tivoliet. Ja, og så ind imellem Tivoliet, og så alle kramboderne er. Ja. Og salg af kramboder, det er vel også i fuld gang, eller så standende det er? Der åbner op for genbestillinger her i den kommende uge, og så går det slag i slag. Ja. Nu siger du genbestillinger, altså... Det er genbestillinger fra krammer, vi havde besøg af i 22. Dem giver vi ret til at forhåndsbooke, og så når de har gjort det til 1. februar, så åbner vi op for det resterende. Så. Okay, så hvis der er en krammer, der er kommet gentagende år og har haft en god beliggenhed, så får han tilbudt den først, inden at det bliver sat til salg til resten af. Ja, det giver meget god mening. Og der sker jo også en masse, fordi der har jo også været et andet stort telt, og sidste år var det faktisk delt i to. Det lange krammertelt, som ligger nede bagerst på pladsen, hvor det er indendørs krammerstanden. Det laver jeg så om i år. Ja, altså nu har vi draget lidt erfaringer og lyttet på evalueringerne af det todelte. Og vi har samlet det sammen i en enhed igen, men har valgt at lave teltet som et miljø, et teltområde, man går igennem indendørs hele vejen rundt, hvor det ikke er et kæmpestort rammetelt med. Det bliver flere mindre volume. Telte, der kommer til at hænge sammen? Ja, simpelthen en firkant af telte, hvor man så går en runde i. Mm. Det lyder meget spændende. Ja. Det kan også gøre det lidt mere interessant måske at gå rundt og skal kigge på boder der, men stadigvæk i tørvejr. Hvis det skulle blive tørvejr, og også igen med fokus på, at det gerne skulle være lidt mere intimt. Ja. Og udover det, så, som vi også var inde på, jamen, så kommer det store Tivoli også. Tivoliland, der er ingen ændringer i det i forhold til tidligere år? Nej, det kommer til at ligge, hvor det plejer. Ja. Og for år tilbage, der var der jo mulighed for at køre med tog fra Nykøbing til en lille station, der var lavet lige ved markedet. Og det er jo ikke muligt mere nu. I øjeblikket er skinnerne ved at blive lagt på ny til den her Femernbane, men fremadrettet, der vil det vel så heller ikke være muligt, tænker jeg. Nej, der kommer ikke tog til Døllefjeld igen. Det gør der ikke. Det bliver busser eller på egen hånd? Ja, det er det. Og vi laver samme løsning med vores egne busser, der kører fra hele Lolland Falster igen i 23. Og nu har du så siddet som formand her. Det er vel godt halvandet år siden, du kom til, så det sidste marked, det var det første marked, du så ligesom stod for. Ja. Hvis du sådan kigger tilbage, jeg tænker, at det må være noget af en mundfuld at få ansvaret for det, som den øverste formand. Var det uoverskueligt, eller var det, som du havde forestillet dig? Jeg vil ikke sige, at det var uoverskueligt, men der var meget arbejde, og jeg har haft travlt, især også på grund af de ændringer, der nu er varslet med bededagene. Ja, det bruger I meget tid på at finde ud af, om I har på nogen måde mulighed for at påvirke den proces, så det ikke ender med, at store bededag bliver afskaffet. Ja, jeg har stort set ugentlige møder af politisk karakter, og det har jeg haft siden regeringen blev sat, kan man sige.
Det er vildt. Har du kontakt til de få folketingspolitikere, der trods alt stadigvæk er her i lokalområdet? Ja, og også andre politikere rundt fra landet. Og sådan noget. Ja. Ja, så det, vi er i berøring meget langt omkring. Og, ja. Og sidder også med i nogle forskellige paneler og andre ting, hvor vi bliver hørt. Hvad tror du, det ender med? Det er svært at sige. Det er jo gået til begge sider. Mm. Ja. Og det er jo så ikke i år, det er når at få indflydelse i givet fald. Det vil være så i 2024, men vi håber selvfølgelig, at det ender med ikke at blive til noget med at afskaffe store bededage, fordi det vil i hvert fald gå hårdt ud over markedet, kan man sige. Ja, og man, ja. Den største udfordring her og nu, det er sådan set mange af vores kontrakter på materiel, vi indlejer telte og andet, jamen det er flere år i aftaler, og dem skal vi ud og gentegne nu. Og det vil sige, at vi ved reelt set ikke, hvad vi kan gå ud og gentegne til. Nej. Så det kan også ende med, at det faktisk bliver en dyrere løsning at lave markedet i år, fordi vi ikke kan benytte de rabataftaler, der nu kunne være muligt. Og ellers så vil det jo så også kunne have indflydelse på alle de her underleverandører, at de jo så også får en dårlig aftale, og de så også kommer til at tjene mindre. Så man kan sige, at det smitter af ud som ringe i vandet til rigtig mange, der vil måske miste omsætning på grund af det. Ja. Jeg tænker, at du må have meget travlt, for du har også fuldtidsjob ved siden af, at du sidder som formand på markedet. Men er der noget med, at den sidste periode op til markedet, der bliver du købt fri fra dit almindelige job? Jeg sidder faktisk kun med en deltidsstilling ved siden af i dag. Okay. Og det er blevet reguleret til her i løbet af det sidste år. Sådan lidt forskellige justeringer, når vi ligesom kan se, hvor behovet egentlig er. Ja, det tænker jeg også, at det... Det må være tiltrængt at få lidt mere tid til at kan stå for det hele. Alle de her ting omkring med tilladelser fra myndighederne, det er vel også dig, der sidder med det. Og med evakueringsplaner og terrorsikring og hvad det ellers hedder alt sammen. Ja, der er rigtig meget arbejde med også med myndighedshåndtering. Tilladelser og planer, som du selv nævner. Ja. Og det er jo også noget, jeg bruger året på at følge op på, kan man sige. Der deltager vi også i forskellige høringer med de forskellige ministerier omkring forholdene for markedet og for tilpasset det til virkeligheden. Ja. Og det er jo en kæmpe institution i sig selv, Døllefjeld Mussemarked. Til dem, der måske ikke måtte vide det, jamen, så er det jo den største begivenhed på Lolland Falster i løbet af året. Og det trækker jo rigtig mange mennesker til, også fra Sjælland og andre steder i landet. Og det skaber en kæmpe omsætning, og det skaber så også et overskud, som går til de lokale foreninger bagefter. Så man kan sige, det ville være forfærdeligt, hvis det skulle nedgraderes på grund af, at Store Bededag blev afskaffet. Men... vi håber det bedste for markedet, og så kan vi jo snakke sammen, når tiden nærmer sig. Så skal vi jo blandt andet høre musikprogrammet. Og ellers så vil vi jo også fra TVM være til stede på markedet alle dagene og lave reportager, ligesom vi har gjort de sidste mange år. Men indtil videre, Per Hansen, formand for Døllefjeld Mussemarked, så skal jeg sige tak til dig, for at du kunne komme i studiet og fortælle lidt om alle de her nye spændende tiltag. Tak skal du have. Vi starter anden del af året, der gik 2022, med at besøge byggepladsen til den nye Sundskole i Sundby. Det er på Lollandssiden ved Nykøbing, at man er ved at bygge en ny skole. Sidenhen er projektet gået i stå, da bygherren er gået konkurs, og man er i øjeblikket ved at finde ud af, hvordan man får startet projektet op igen. Men allerede i det tidlige forår var der også udfordringer, nemlig at prognoserne sagde, at der ville komme flere børn til Sundby, så skolen allerede inden den var færdigbygget, ville være for lille. Jamen altså, det er jo rettidig omhu, at vi handler nu i forhold til at sige, at skolen er stor nok til de familier og de børn, som søger til byen, til kommunen, og ikke mindst til den her bydel Sundby. De prognoser, som senest blev udarbejdet i 19, viste jo en lille fremgang i forhold til børnetallet. Og jeg vil nok sige, at havde man kigget på fortiden i forhold til, når der bliver bygget en ny skole, så plejer det også gerne at være en befolkningstilvækst og en massiv søgning. Og det ser vi bare nu. Det er det, der finder sted. Og derfor bliver vi også nødt til at handle. Så nu er vi ude og se, om stemningen ikke er for, at skolen skal udvides. Det er klart, det bliver jo da ikke gjort bare lige over natten. Den er jo projekteret, som den står nu, også i forhold til arkitektkonkurrence osv.
Men det vi gør nu, det er, at vi kigger ind i og ser, om vi ikke kan finde de midler og de muligheder, der skal til. Og den diskussion kører i nu. Der er ikke taget nogen beslutninger, om man skal udvide skolen. For her nu drejer det sig først og fremmest om at få fundet en ny bygherre, som kan gøre skolen færdig. Planen var, at den skulle afløse den gamle sundskolen, som er angrebet af skimmelsvamp, så skolen skulle åbne til august i år. Og det sker næppe nu, hvor projektet er gået i stå. Nu skal vi med til 2 års fødselsdag i Nakskov 2030. Så 2 års fødselsdag i dag. Velkommen til den. Det var programdirektør Tim Jeppesen, der havde indbudt til receptionen, hvor han fortalte om de mange planer for Nakskov og Hestehovedet. Ja, vi har valgt at kalde det for et initiativ. Og det er fordi, det er sådan set af 3 parter, som er gået sammen. Det er Lolland Kommune, det er Realdania, og det er AB Møllerfonden, som har taget et initiativ, som egentlig handler om at hjælpe Nakskov i gang, få skabt en udvikling og få skabt mere liv i Nakskov. Og I har jo allerede fået gang i nogle ting også, som du sagde her, da du fortalte om hele projektet, blandt andet ude på Hestehovedet med legeplads og sauna og den lange badebro også blevet opdateret. Men der er jo en meget stor ting, som ikke er sat i gang endnu, og det er jo Axel Torv, som også har været debatteret meget i medierne, fordi det skal jo laves om, og der er nogen, der er for, og der er nogen, der er imod. Kan du kort fortælle, hvad er planen for Axel Torv? Ja, jeg vil egentlig starte med at sige, at det er sådan set sat i gang. Vi er ikke begyndt at bygge endnu, men processen den er sat i gang, og processen den indeholder mange og lange snakker med hinanden om, hvad Axeltorv skal være for et sted. Og der har været gennemført flere borgermøder nu, og det er egentlig dem, der er blevet samlet sammen nu, og det er blevet skrevet ind i en samlet plan for Axeltorv, som nu bliver realiseret. Og renoveringen af Axeltorv er nu i fuld gang og skulle gerne være færdig senere på året. Til gengæld er programdirektør Tim Jeppesen ikke længere i front for Nakskov 2030, for han har nemlig sagt op. I foråret kunne halinspektøren fra Nakskov Idrætscenter melde ud, hvilke navne der skal spille til Nakskov Open Air pinselørdag. Får du rigtig godt mulighed for at få Hjalmar til Nakskov Open Air, og Hjalmar er jo sådan meget, også bredt, selvom han er ung, så er det vores indtryk, at han måske favner bredt, både hos børn, men også voksne, og han er jo lige pt. I gang med en turné her i april og maj måned, og får kanon anmeldelser. Selve festivalen Nakskov Open Air vender vi tilbage til. Nu skal vi besøge revyskolen i Nykøbing. Den holder til på kulturforsyningen i Voldgade. Det er Flemming Krøl, der er daglig leder, og han har haft en del undervisere til at hjælpe sig med at undervise eleverne. Snart skal de optage eksamen, for de har nemlig premiere på deres revy den 20. april. Dem, der er her nu, de er gode. De brænder for det, og de har evnerne. Der var jo flere til at begynde med, men der er nogen, der er faldet fra af forskellige omstændigheder. Så er der også nogle enkelte, som ganske enkelt skal lave noget andet. Men dem, der er her nu, dem vi arbejder med nu, de kan, og de skal nok få en forestilling ud af det, det er jeg sikker på. Og kort før sommerferien sidste år var de unge revyskuespillere også klar til at give en forestilling. Det var første del af deres uddannelse, som de derefter fortsatte i efteråret 2022. Og de vil nu være helt færdige som revykunstnere til sommer. Til gengæld måtte Flemming Krøl trække sig i løbet af sidste år, da han fik et par blodpropper. Man har nu fundet andre undervisere, som fortsætter uddannelsen. God aften og velkommen. Hvor har jeg glædet mig til, at Lolland Musikskole igen kunne byde velkommen til de her store, kæmpe forårskoncerter. Og som I kan se, så har vi taget rigtig mange med. Kan I ikke lige vinde til dem? Det er tid for forårskoncerter. Og i Lolland Kommune afholdt Lolland Musikskole deres store forårskoncert i en helt fyldt teatersal i Nakskov. Let's get loud. Let's get loud. Let the
TVM viste hele koncerten sidste år, og den kan stadigvæk findes på YouTube. Også i Nykøbing var det tid for forårskoncert. Det var Guldborgsund Musikskole, som stod for koncerten, som blev afviklet på teateret i byen. Det, der hænger godt sammen for vores musikskole for os til sådan nummer, det er, at vi begyndte på noget med omkring fællesnummer. Det vil sige, at eleverne møder materiale, kompositioner, som vi som tager ansvar for, og siger, har en betydning, ligesom musikhistorisk også. Outside, I can't find my Forår er lige med masser af amatørteater og små revyer rundt omkring i de mindre byer på Lolland Falster. Her er vi i Stubbekøbing, hvor Mælkebøtten var klar med en ny revy. Jamen altså, hvis vi tæller alle dem, der er foran og bagved og ved siden af, så er vi sådan 15, 16, 17 stykker. Alt i alt. Og hvordan med publikum, bakker de godt op om sådan en lokal revy her? Ja, altså, jeg har fået fornemmelsen, at det går lidt sløjt den her gang, men det er jo igen trods alt det corona, der har været. Altså, folk skal lige opdage, at nu er her noget igen. Så jeg tror, når vi når hen og nærmer os spilledagen og påsken er overstået, så tror jeg, at så er den der igen. Man prøver på at bygge en ny bolig i Stubbekøbing. Hende har jeg kendt, siden hun var ung. Ja, hun er dog. Så vil jeg gerne på vegne af Sydfalds og Turister og Erhvervsforening byde jer velkommen. Nu starter der en ny sæson på Marienlyst og i vores dejlige Sydfalds. I 2022 tog man traditionen op igen og skød turistsæsonen i gang i forbindelse med påsken på Marienlyst. Årene før havde det været aflyst på grund af coronapandemien. Men nu var folk igen mødt op og glædede sig til de mange aktiviteter, som skulle foregå på Marienlyst Torv og Strand hen over sommeren. Også borgmester Simon Hansen kiggede forbi torvet til sæsonåbningen og holdt åbningstalen. I dag bruger vi vores sommerhus meget mere, end man gjorde tidligere. Mange af jer har nok også er hernede i løbet af vintermånederne. Nogle har sikkert holdt jul i deres sommerhus eller nytår, og rigtig mange har haft pakket computeren ned og kørt den til Marienlyst for at arbejde hjemmefra, da Danmark lukkede ned i marts måned 2020. Efter talerne var det tid til lidt kage og kaffe. Så der blev delt kaffe, sodavand og palmekager ud foran turistinformationen. Hjertelig velkommen til jer alle sammen, som er med på den dag her. Jeg håber, at de fleste kan høre mig, selvom jeg gør, hvad jeg kan for at hæve stemmen. Og en helt særlig velkommen selvfølgelig til familierne Vorgård fra Oles familie. Vi er her uden for Ryde på Lolland, hvor man på en kold dag i foråret 2022 afslørede en mindesten for frihedskæmper Ole Olesen. Fanden ret! Hils med fanden! Hvert år den første onsdag i maj bliver varslingssystemerne i Danmark testet af. Men sidste år frygtede man, at de mange flygtninge, der var kommet fra Ukraine, ville blive bange og tro, at der var krig, selvom det kun er en øvelse. Og derfor sendte Beredskabsstyrelsen en besked ud på de sociale medier, hvor man fortalte, at det kun var en øvelse. Skær torsdag er det tradition for, at motorcyklerne kører fra Nykøbing til Stubbekøbing. De skal åbne Danmarks Motorcykelmuseum. Og sidste år var der hele 800 cyklister, der havde fundet vej til cementen, hvor man gjorde klar til at køre. Er det en klub? Er I nu så nogen, der slås? Eller? Overhovedet ikke. Kun hvis der er gamle damer, der bliver frække. Alle var ganske fredelige, også dem med rygmærker, og der var mange, der var mødt op for at se dem køre afsted. Har du også din egen motorcykel? Nej, jeg sidder bare bagpå. Du sidder bagpå? Ja. Vejret viste sig fra sin pæne side. Tidligere år har der nogle gange været snevejr, når man skulle køre mod Stubbekøbing. De mange motorcykler kørte til Stubbekøbing,
hvor der blev holdt åbningstale af Ole K. Larsen, som er formand for kultur og turisme. Og derefter var der åben på museet og premiering af de flotteste motorcykler. I maj måned sidste år vendte den store havefest tilbage til Nykøbing. Den er været aflyst et par år i træk på grund af coronaen. Det er Jane Petersen, som er idékvinden bag det, og vi satte hende i stævne på idrætspladsen nogle dage før festivalen. Bare det, at vi kan åbne for noget af det, vi ved, vi er gode til, fordi det er her, hvor folk rigtig gerne vil deltage og kan deltage, fordi det er på et plan, hvor alle kan være med, synes vi. Jane Petersen havde forsøgt sig året før med nogle forskellige koncerter på pladsen ved Kvickly, men billetsalget svigtede, og derfor gav det underskud. Nu var hun klar igen til at give den en skalle med den store havefest 2022. Og vi må bare rejse os igen, og det gør vi også, og vi ved, at den store havefest, den har kørt siden 2016, og vi ved, det er det, vi er rigtig gode til, og så er det nok også bare det, vi skal holde os til. Desværre viste vejret sig fra sin kolde side, og samtidig var der flere andre arrangementer den pågældende lørdag. Ja, desværre tror jeg, det bliver et underskud. Jeg er nok nødt til at tage i egen kasse igen, og så håbe på, at kommunen går ind og hjælper mig med en lille smule mere. Vi har været hos de forskellige, og de er gået ned i pris igen. Og det er ikke meningen, at det skal ske hver gang, så det må vi lige evaluere på, hvad vi gør, om vi gør noget til næste år. Det må vi se, fordi der er kamp om at have gæsterne, og det spiller også meget ind på vejret. Der er mange ting, der er. Men når man tænker på, hvor meget arbejde vi ligger i det, så skal det også være, at folk har lyst til at komme til det. Så kan man sige, jamen, vi vil gerne komme, hvis det er nogle store navne, men hvis vi ikke har pengene til det, så kan det jo ikke nytte noget. Så derfor så håber vi jo på, at de skulle give en 50'er for at komme, og så vil de få en tår at drikke, så det er jo faktisk næsten gratis. Men det har ikke lukket dem alle sammen til alligevel, og vi er glade for dem, der er. Skal jeg sige, vi er meget glade for dem, der er. I øjeblikket er det ikke sikkert, at der bliver den store havefest i 2023. Husker du de tanker, som er sammenfaldt? Nu skal vi se klip fra Mindernes Teater. Det er skuespillerne fra Sprøjtehusteateret i Nykøbing, som sidste år tog succesen op igen. Og hver en time har jeg talt. Glemmer du, så husker jeg alt. Mindernes Teater spillede første gang i 2017 på forskellige plejecentre. Det er primært for ældre mennesker med demens, som får genopfrisket hukommelsen med gamle sange og situationer fra hverdagslivet. Min mor og far må ikke høre os. Jeg klapper lige ned til dig, ikke? Det foregik på Bakkehuset, og her ser vi klip fra forestillingen Glemmer du, så husker jeg. Annie, hvad skal vi nu? Vi skal i skoven. I skoven? Og danse i Vesterskoven. Og danse i skoven? Ja. Glemmer du, så husker jeg alt. Gennem 2022 havde TVM masser af gæster i TVM-studiet. Og i foråret havde vi astrofotograf Jakob Arthur Andersen inde og fortælle om sine meget fantastiske billeder. Jamen, altså min interesse, den stammer jo egentlig helt tilbage fra, har jeg været 10, 11, 12 år gammel. Og det kommer så lidt af, at jeg har gået på amerikansk skole i Saudi-Arabien. Og det vil sige, det med alt med amerikansk som forbillede. Og dengang i 80'erne har NASA jo været, de var højt, højt profileret. Og det her har jo selvfølgelig smittet af på vores læger, som igen har smittet af på os. Og vi blev jo alle sammen opdraget dertil, at alle skulle være astronaut, når de ligesom kom ud af skolen. Og det er jo super urealistisk, det ved jeg godt. Men gennem nogle tilfældigheder, så får jeg så en kikkert her, da jeg bliver lidt ældre. For interessen har altid været der. Jeg var bare ikke klar over, hvad man kunne hjemme fra sin baghave. Men jeg får så en kikkert af en kollega. Og til at starte med, så bliver det rent visuelt, jeg kigger, og jeg bliver fuldstændig blæst væk af, hvad den her lille kikkert rent faktisk er i stand til. Så det er egentlig der, det stammer fra. Og hvad hedder det så efterhånden, som at jeg begynder at eksperimentere med, hvad jeg kan tage med en mobiltelefon, og senere hen med et almindeligt kamera, ved egentlig bare lige at holde det op mod kikkerten. Så kan jeg se, at jeg bliver bedre og bedre ved hjælp af nogle ganske simple teknikker. Og så lige så stille og roligt, så begynder jeg at bygge op og lære min fejl. For der ligger mange, mange, mange timers frustrerende nætter og øve og så videre bag det her. Lørdag den 30. april markerede man 110-året for Polak-kasernen ved Rødby.
For det var præcis 110 år siden, at de første rugepiger fra Polen kom til Danmark for at hjælpe i marken. De boede på kasernen og arbejdede på gårdene rundt omkring. Her er det formand for Museum Polak-kasernen, Thorsten Elsvor, der uddyber. Jamen lige om lidt, så skal borgmester Holger Skov Rasmussen og den katolske sognepræst på Lolland-Falster, Gilberto, afslører en ny skulptur, som er lavet af billedhugger Sten B. Langvad fra Orø. Skulpturen den forestiller to polske rugepiger, og det er sådan en meget kulturhistorisk skulptur, fremstillet i kortenstål, og det er sådan et noget stål, der faktisk står og ruster. Det skal ruste, men det er så til gengæld 200-300 år om at ruste helt væk, så den bliver stående og skal være et slags vartegn for museet her. Kunstneren bag værket var Sten B. Langvad, og han var også til stede ved arrangementet. Han er for øvrigt billedhugger og illustrator. Og jeg er rigtig glad for at få den udfordring at lave den her kulturhistoriske, post-dansk kulturhistoriske skulptur. Når de bor så mange piger sammen, og med de afsavn, man har, når nu man bor i et andet land og tidspunktet, altså var det meget, de var meget intime, de piger, der kunne forestille mig sådan sammen. De var jo 30 på sådan et hus der. Så de havde meget sådan søsterhud, kan man kalde det. Vel? Så derfor ville jeg have, at det skulle være på den måde, det er her, hvor de altså, bor af hånden, hun lægger hånden på den anden for at connecte lidt der, så de har et symbiose, kan man sige, af en art. Den 1. maj markerede man Arbejdernes Internationale Kampdag. Vi starter her i Nykøbing. Socialdemokraterne, SF og Enhedslisten i Guldborgsund Kommune var gået sammen om at holde deres møde i varmestuen hos Kirkens Korshær. Vi beklager de lidt trange forhold. Vi er blevet ramt af en succes. Det er væltet ind med mennesker, flere end vi havde regnet med. Det er rigtig dejligt. Velkommen til alle sammen. Selvom nogen nok var mødt op for at møde den nye borgmester Simon Hansen i Guldborgsund Kommune, så var de fleste nok kommet for at høre social- og ældreminister Astrid Krag holde tale. Hvor er det dejligt, at vi kan forsamles til 1. maj-møder igen fysisk over hele landet og mærke fællesskabet uden afstandskrav, uden mundbind, uden de der videolinks. Også i Nakskov markerede man 1. maj. Igen to forskellige steder. 3F holdt deres møder i deres egne lokaler, og i Lienlundparken var det de politiske partier, som der mødte op. Blandt andet Holger Skov Rasmussen fra Socialdemokraterne. Mette har stået med alle store udfordringer. De kan næsten ikke være større, når man kigger på den her regeringsperiode. Og samtidig har hun forstået at lave en rød samarbejdende koalition. Nu skal vi besøge Middelaldercentret ved Nykøbing. Det har holdt lukket hen over vinteren, men åbnet igen søndag den 1. maj. Og når man kigger på stedet her, så er vi jo tilbage i tiden. Sådan rigtig tilbage i tiden. 610 år for at være helt nøjagtige. Og vi er i Sundkøbing, og vi er tilbage i 1412. Og når man går rundt her, og det har I gjort rigtig mange gange, både som privatperson, men selvfølgelig også som politiker og aktiv her i min egen kommune. Man kan sige, at jeg er sådan en ven af huset i hvert fald. Jeg har også været med til, at Middelaldercenteret kom på finansloven, og spurgte man, om jeg ville komme herover og holde, hvad hedder det, åbningsdagen. Det ville jeg selvfølgelig rigtig gerne. Men altså, som viceborgmester i Guldborgsund Kommune, jeg tror, alle politikere i Guldborgsund Kommune, de er ret stolte af vores Middelaldercenter. Det her er jo en af vores fyrtårne, og det er jo et fyrtårn både i forhold til vores borgere i kommunen, at man kan få nogle gode oplevelser at have madkuren med, eller hvad man nu vil, men så er det også et rigtig godt fyrtårn i forhold til vores turister. Så står jeg her med direktør for Middelaldercenteret, Roland Patterkopper, og det er jo forholdsvis nyt, at du er blevet leder herovre. Er det godt og vel et år siden, at du startede? Ja, jeg er begyndt lige før sin sæson start, altså et år siden, men altså, lige nu har jeg haft et helt år her. Ja. Og der er noget med, du kommer fra Holland, så vidt jeg orienterer. Er det korrekt? Ja, jeg kommer fra Holland. Jeg har boet i Leiden det sidste gang. Ja. Og hvad har du af baggrund for at kan lede sådan et kæmpe middelaldercenter her? Altså, jeg er uddannet arkeolog, men jeg har arbejdet de sidste 10-15 år især med den slags arkeologiske frilandsmuseer i Tyskland, i Holland og nu her.
Ved årsskiftet stod Middelaldercentret i en ny situation, da Roland valgte at søge andre udfordringer, så man nu skal finde en ny direktør for centret. Men der har været en analyse af forskellige muligheder på Lolland. Igennem mange år har der været talt om, at hovedvejen mellem Maribo og Nakskov skulle opgraderes. Det er lidt af en flaskehals, specielt når de tunge lastbiler fra Nakskov, blandt andet med møllevinger, skal hen over Lolland. Og i 2022 holdt man så et borgermøde med information om mulighederne for at opgradere vejen. Der var flere forskellige forslag, og det var Vejdirektoratet, som stod for mødet. Det blev både holdt online og fysisk. Og på mødet blev de forskellige vejføringer præsenteret. Man er dog ikke nået til enighed endnu om, hvad man gør ved udfordringen. Efter flere års optræk blev der sidste år meldt ud, at nu skulle man til at sejle med turbåd på Guldborgsund. Det har været tilløb til det i nogle år, og jeg ved, det er noget, Turistforeningen i Nykøbing har drømt om i mange år. Men der kommer til at være sejlads for turister på sundet her til sommer. Det bliver en kutter. I øjeblikket kan vi sælge 32 billetter per tur, og den kommer til at sejle i en times tid i dagene eller dagstimerne, og så kommer den til at sejle på nogle aftenture på 2 timer. Og på de ture, der ligger på en time midt på dagen, der bliver der en eller anden form for noget lydformidling ombord, det vi er ved at finde ud af at lave nu på den helt rigtige måde, altså sådan, så man på dansk, tysk og engelsk faktisk kan få oplysninger om Lolland Falster og om vores by og vores bys historie. Tursejladsen foregik fra den nordlige del af havnen hen over hele sommeren, og det blev en rimelig god succes. I øjeblikket er man ved at finde ud af, om der er økonomi til at sejle med turbåd igen i 2023. En lille måned før premieren på Nykøbing Falster-revyen 2022 besøgte vi Mickey Pless på teateret. Man var i fuld gang med at sætte kulissen op. Igen i år er det jo Niels Sækker, som også var ham, der dekorerede hele Nykøbing F. Handel sidste år, som lavede det fantastiske projekt, hvor at vi jo fik lavet en halv om til sommerteater. Så derfor var der ingen tvivl om, at han skulle have en tur til Manesien som scenograf, også fordi at både jeg og Lars, som er produktionsleder og forskningsleder, arbejder rigtig godt med Niels. De kender hinanden rigtig godt, og efterhånden kender jeg også Niels rigtig godt. Kan du ikke fortælle lidt om kulissen her? Der er jo trapper i begge sider. Hvad skal de bruges til? Jamen, det er selvfølgelig fordi, at skuespillerne skal jo have mulighed for, når man stager, som det hedder, numrene, at kunne gå op på nogle trapper. Det er altid skønt at se på, så det ikke bare er fladt det hele. Det er det trapper, der skal bruges til. Og her på første salen, der er det så mini orkestret, der skal sidde. Og der kommer skuespillerne også til at kunne gå foran os. Mm. Så det er sådan set det, trapperne bliver brugt til. Det kan være, at der er en lille vise, der foregår derovre. Det kan være, at der sker noget, en lille sketch herovre. Sådan. Men det er for at have nogle muligheder, når man skal stage hvert nummer. Nykøbing Falster-revyen 2022 fik premiere i juni måned og kørte frem til slutningen af august. EU laver rigtig meget godt, men EU laver også rigtig meget skidt. Og det er nemlig en af årsagerne til, hvorfor vi går ind for et nej. Den 1. juni sidste år skulle der være afstemning om afskaffelse af EU-forbeholdene. Det helt store forbehold, det var, om Danmark skulle gå med i et fælles forsvarssamarbejde. Og der var masser af møder op til selve afstemningen, hvor de fleste af de større partier anbefalede et ja. Vi står i en situation, hvor lige nu er hele verdens øjne rettet mod Ukraine. Og som de fleste nok kan huske, endte det også med et rimelig stort ja til at afskaffe EU-forbeholdene. I løbet af foråret blev der øvet på livet løs hos Egnsteatret Masken. Det var byspillet Ejegokrøniker, som skulle have premiere. Udgivet denne pjæse, hvis krigen kommer. 5 dåser minutkød. Det er Egnsteatret Masken her i Nykøbing, som jo er vant til at lave byspil, som nu har sat et stykke op, der foregår ved Ejegodkvarteret på Nørrebro i Nykøbing. Alt det her, det blev bygget i 60'erne, så vi har simpelthen taget og kigget på, hvad skete der i det år 10 ude i verden, i Danmark og helt specifikt her i Ejegod-området. Det er lidt af en kabale, der skal gå op, kan jeg forestille mig. Det er virkelig en kabale. Også fordi corona har gjort et eller andet, så det har måske ikke været så attraktivt at være med i et borgerspil på Masken, som det var for 2 år siden eller for 4 år siden. Men vi har heldigvis fået en rigtig, rigtig god gruppe af folk. Mor, Anna og jeg går i biografen. Hvad skal I se? Far til fire med fuld musik, eller min søsters børn vælter byen. Nej, vi skal se Olsen-banden. God fornøjelse, og kom lige hjem bagefter. Ja, ja.
Hvordan har forløbet været indtil nu? Jamen, det har været smadret godt. Der har været nogle gode prøvegange, og selvfølgelig måtte man lave lidt hjemmearbejde, så man kunne sine replikker, og så man kunne lægge tryk på de steder, hvor man skulle. Men det har været rigtig godt. Kom så, og en bær skulle være en ven, for hvis verden en dag bliver... Her er vi med i Linlundparken, hvor man sidst i maj 2022 afviklede Lady Walk. Det var fra parken, at starten gik, og så kunne man også gå på forskellige ruter rundt om i Nakskov og omegn. Og der var flere tusind kvinder, der havde tilmeldt sig. TVM var også med, og vi sendte direkte på Facebook fra begivenheden. Og vi står altså her foran nu og er klar til at iagttage, at de her mange deltagere til Lady Walk 2022 her i Nakskov, de skal ud og gå. Er det tilfældigt, at I står forrest, eller er det jeres hold, der bare har fået lov til at stå her? Det er fordi, vi simpelthen bare er på vej. Og hvor mange føles du med, når du skal rundt? Vi følges med Lolland Kommune. Det er Lolland Kommune, ja. Og I er en stor flok. Hvor mange er I alt cirka? Var der 44? Nej, 44. 3, 2, land. 1, 2, og dermed er starten til Lady Walk 2022 gået her i Nakskov fra Linlundparken og 13 andre steder. Altså i alt 14 steder rundt om i Danmark er det muligt at gå tur her, hvis man er kvinde vel og mærket. To forskellige ruter, henholdsvis 7 og 12 kilometer. Og her i Nakskov er der tilmeldt 1506 kvinder. Sidst i maj måned var det så tid til at afvikle det store Døllefjelde Mussemarked. Over fire dage hen over Store Bededag. Og TVM var med alle dage. Vi havde vores egen stand, og vi var rundt at lave reportager og fange stemningen både i de store telte og på pladsen. Fra vi er måske ved 500-600 og så op til hvor vi er 1500-1600. Det er helt vildt. Og man har det ikke så godt dagen efter. Vil jeg sige, når vi skal ud og plante et krydder, og vi skal lidt i drivhuset, så er mændene lidt med. Men når det ellers er blomster normalt, så er det jo damerne. Kræver det meget grønne fingre? Nej, Gitte. Selv du kan være med. Tror du? Ja, sikker. Det er dig, der er kaptajn for musikken, som det hedder sig. Og det vil sige, at du står for at tage imod kunstnerne, når de kommer. Og hvad andet laver du i grunden? Jamen, altså det egentlig hele handler om, det er, at når vi får nogle kunstnere, er det vores gademusikant, eller er det en af de rigtig store, så handler det bare om, at vi skal sørge for, at de har det godt, når de kommer her på markedet, og giver dem alt, hvad de har brug for, simpelthen, og servicere dem. Og det er jo så blandt andet sådan en som Kato i torsdags, du har mødt. Hvordan er det at møde sådan nogle af de der kendte der? Ej, men de er jo så søde alle sammen. Ja. Det er de virkelig. De er helt nede på jorden, ganske normale mennesker. For det første har vi spillet i 33 år nu her, og har mange publikummer, som er meget trofaste og kommer lige steder, vi spiller. Men selvfølgelig også stor del skyld til os, at vi har lavet den her film, Candice for livet, og blev rigtig meget eksponeret på tv og medierne hele taget. Og vi har været heldige, at filmen har blevet taget rigtig godt imod, både af anmelder, men også af publikum, og folk har været rigtig glade for filmen. Det har gjort, at vi også nu ser nogle nye publikummer, som vi ikke sådan rigtig har set før. Vi kunne vise meget mere fra Døllefjelde Mussemarked 2022. Men vi slutter her med anden afsnit af året, der gik 22. Til gengæld så viser vi flere klip fra sidste års marked, når vi sidst i april varmer op til det kommende marked. Med billeder over Bandholm slutter vi denne uges første udsendelse. Du kan altid genfinde den på vores YouTube-kanal eller ved de kommende dages genudsendelser. Og så er vi tilbage med mere nyt på onsdag kl. 22. Tak for nu og på gensyn.